Yes, velkommen tilbage. God søndag aften. Jeg har lige siddet en time og bygget det Lego, du lærte. Det var så 17 dage siden, jeg havde bygget på den. Det ligger der flere måneder, da jeg mangler at bygge den her husbåd. Og det skulle være en del af mit computervideo. Kigger på PC computer hardware, det er sådan noget på dansk, hvor jeg bare kigger på alle mulige computer, CPU og processer og sådan noget. Og også noget, der hedder PC Historisk Museum på dansk. Det er så mere til min samling. Jeg vil gerne købe flere ældre gamercomputere jo, så, men mit liv er jo meget påvirket af min økonomi. Jeg har været ødelagt i mange år, så jeg kan ikke bare købe for tusindvis af kroner ting, selvom jeg har lyst til det. Det betyder også, at jeg mangler jo en ny gamercomputer, har jeg manglet mange år jo. Den her er jo snart 5 år gammel. Den har købt jeg jo i april-maj måned på 2018 jo, og den crasher en masse gange. Jeg har lige åbnet nogle forskellige websider op, så jeg kan sidde og bruge en masse tid på det. Jeg var ved at købe en ny, der har været det der Black Friday. Jeg var ved at købe en ny gamercomputer i nat her på Outdrag. Jeg tror ikke, jeg havde gennemført købet, men jeg fik skrevet alt muligt. Mit NemID er alt muligt. Og ikke NemID, det hedder MitID i dag. Og gav dem adgang til skat, der står, de mangler lige de sidste oplysninger, det der, man skal svare om, om man har bil, og der er børn i husstanden, og alt muligt. Det er lige det sidste spørgsmål, og så skulle man sende ansøgning ind til godkendelse. Så lukkede jeg websiden ned, så jeg synes, det er en dårlig. Det var så cirka 500 kroner, det var sådan en Asus Gamer Laptop til 9000. På Elgigant, så jeg kan godt vise, hvad det er for en. Det er derfor, jeg åbner. Og så 9 måneders afdragsfri, det siger, jeg skal først betale første afdrag om 9 måneder. Og så 500 kroner om måneden i 33 måneder eller sådan noget. Så er jeg så, jeg fylder altså 60 år. Om 3 år og 11 måneder fylder jeg jo 60 år gammel. Så skal jeg gå til 60, så jeg synes ikke, det er en god løsning. Må droppe det der afdrag, må så købe. Men jeg har så gemt mine sidste 2 YouTube-penge, og jeg fik penge tilbage i varme, der har jeg jo gemt. Jeg fik jo 3.900 YouTube-penge i oktober, og så fik jeg penge tilbage i varme. Lidt over 3.100, dem har jeg gemt. Så fik jeg YouTube-penge cirka 3.400. Mange af de penge har jeg gemt, men det var så til... Min elregning er jo stedet 130% fra 1000 kroner til 2300. Så altså bare, og så de der afdrag, de der underløb, jeg mangler 6 afdrag, jeg betaler 6. afdrag, det 6. sidste afdrag betaler jeg på torsdag, og det var så 3000 om måneden jo. 2 gange 1500. Så altså hvis jeg bare skal have penge til sidste 3 måneder, det er jo 369. Det er 9000 plus 3000 til en elregning, så det er jo så 12000. Hvis jeg skal bare penge til afdrag over 3 måneder, det er 12.000 kroner plus det der. Og hvis jeg også skal have til et afdrag den måned, så er det 15.000. Så mange penge har jeg, kan altså ikke noget at spare op. Jeg har ikke 15.000 kroner her i januar. Så jeg får for svært nok bare at få sat 12.000 kroner til side. Og det er så kun til de 3 sidste afdrag og min elregning. Men til gengæld så er jeg så også rimelig sikker på, at jeg kan nå frem til 1. juni. Hvor jeg har 3.000 kroner mere om måneden. Så kan jeg begynde at lade være med at bruge penge på min kassekredit. Jeg tog jo for en måned eller to siden, halvanden måned siden tog jeg jo 2.000 fra min kassekredit. Så derfor så steg jeg afdraget nu, og så er jeg så endda brugt 1.200 kroner ekstra. Jeg har hævet 800 på min kassekredit til lommepenge her i december. Koster 60 kroner i gebyr, plus jeg købte for 300 kroner i underbukser og sådan noget. Og så er jeg også handlet af, at jeg har købt en masse lakrids og sådan noget, som jeg faktisk på vej til at smide ud igen nu her, fordi min mave kan ikke tåle det. Jeg har købt 3 lige par underbukser, de her koster 70 kroner, 69 stykker, så det er så også 210 kroner bare, sådan 3 pakker der. Så købte jeg for 200 kroner lakridser. Nej, jeg kunne så bruge, hvis der nu stod 8-9.000 på min kassekredit til næste sommer, jamen så kunne jeg jo bevilge et lån til mig selv.
og købe sådan en gamercomputer der til 5-6.000 på min kaskredit. Så må du ikke denne video skulle handle om det, så faktisk de penge jeg har nu, det er faktisk bare en opsparing til mine regninger. Og det er en opsparing til mit afdrag, gæld og sådan. Så jeg må desværre ikke gå ind og købe. Jeg mangler jo rigtig meget, det er jo mange 100 timers video jeg vil kunne lave, jo, hvis jeg havde en bedre computer. Jeg har også kigget på Blå Avis efter noget der er hurtigere. Der var faktisk rimelig tilbud til 2800 sådan en Acer Aspire, en i5 10. generation, en der er en 10. generation til cirka 2900. Med GeForce 1650 kort eller 1660 kort. Så er det jo 3.000, så skal det sendes som pakke, og så der er altså ikke nogen garanti for, at den virker. Der er altså ikke nogen garanti for, at den virker, når den kommer. Og så vil jeg også op i 3.000 kroner, og jeg så på Elgiganten, de havde for 4.800, man kan få en helt ny Acer Aspire, en i5 12. generation. Så for 1.800 kroner mere kunne man få en der splitter ny. Og så to generationer nyere, og sikkert et bedre motherboard også, og hurtigere RAM sikkert. Og en hurtigere SSD-disk måske. Så er den også splinter ny, og så synes jeg ikke det er så. Men der er også mange gamer, sådan rigtig gamer-computer på den Blå Avis, men det er sådan mere, så er man oppe i en 4-5-6-7.000. Og selvom det er ældre, de sælger man altså ikke der til 2.000 kroner. 2-3.000, det er mere sådan nogle det er sådan nogle standard budget-gamer, det er sådan nogle der, de sælger til lidt billigere pris, 2-3.000. Nu synes jeg altså ikke 3.000 kroner billigt for en brugt computer, der er mange år gammel. Så det er sådan Acer, Aspire, det er sådan noget lignende, det mærke de sælger der. Jeg synes ikke det er billigt 3.000 for en brugt, som en der gav 5.000 kroner for og sådan noget. 2-3 år siden køber en computer til 4.800, og så prøver at sælge den til 3.000 kroner 3 år efter, det synes jeg altså ikke er billigt. Så fordi man har ikke nogen garanti for hovedet, den virker da. For øvrigt skal jeg også sælge den, jeg skal jo sidde og mobilpay 3.000 kroner til den vildt fremmede mand. Det er jo slet ikke sikkert overhovedet, jeg får det. Nej, det er slet ikke sikkert, at nu er det kun dem, der er verificeret med NemID, jeg har fundet på at mobilpay en masse tusind. Så der er ikke en garanti for, at man får den vare alligevel. Altså så mobilpay 5.000 kroner til en fremmed mand på Blå Avis, det er altså ikke særlig godt at gøre. Heller ikke selvom de er MidiD verificeret. Men der har lige været det der Black Friday, og en eller anden grund, så alle de der Acer Aspire, de har pillet dem væk alle sammen. Så og så er det også kun med AMD CPU. Jeg ved ikke om jeg har kommet til at vælge noget. Om den har husket. Det har nemlig de pillet en masse. Altså der var 20-30 stationære. Det er hvad de har der på Elgiganten nu. Det er sådan lidt mærkeligt, fordi de havde 20 andre. Og alle, det er jo så nærmest kun med AMD. Alle sammen, det er AMD Ryzen CPU'ers. Så der er en der. En i5 12. generation til 9.500. Men det er jo, det er så også en rigtig gamer, men det er så også 9.500, der er så mange penge. Men jeg skal også lige huske, de der 13. generation er kommet. Så godt luk dernede, fordi der er ikke noget, der er ikke nogen billige stationær bærbare eller stationære lige på Elgiganten lige nu af et eller andet grund. Så og det her, det er også kun AMD Ryzen, de
de AMD alle sammen. Så jeg ved ikke, hvad de har gang i nu alle sammen. Nej, du kan se, det er AMD Ryzen CPU alle sammen. Jeg har ikke kommet til at vælge et eller andet der. Det er også en AMD Ryzen. Jeg kender ikke så meget til de der. Jeg har ikke noget mod AMD CPU, men jeg kender bare ikke, hvilken, hvor gammel de er, hvor hurtige med nummerne og sådan noget. Det kender jeg på. Fordi her, det var så den her, jeg var ved at købe i nat, tror jeg. Det er den her til 9000. Det er sådan en i7 12. generation med et GeForce 3060 med 16 GB RAM. Det er sådan en rigtig gamer laptop til 9000. Den var jeg lige ved at købe, men så skulle jeg altså gå og afdrage på denne her, til jeg er 60 år gammel. Jeg synes ikke, det er en god løsning at gøre det. Så til gengæld vil den jo være meget hurtigere end min, jo. Til gengæld, ja, så er det også mange penge der. Så det er det sådan nogenlunde, men der er så kommet 13. generation er kommet. Det er derfor, jeg har åbnet det, så Intels CPU'er her. Men det er kun de der dyre K-modeller, der er kommet, hvis man kigger på Intel Core i5 Products. Nej, det er de der, som man ser på Intels forside. Det er de der Introducing our new 13. generation Intel Core processors. De kører, men der er sådan to linjer, der er Performance Core og noget andet Core. Learn more. Så da den 13. generation er altså kommet nu, og det er altså nærmest det over en måned siden. Men det er kun lavet de der de dyreste, de der i9K, i9, Intel Core i9 og i7 og i5, og så kun i K og KF. K, det er dem, der er ulåst. Og F, det er dem, hvor der ikke har en grafisk processor på, altså KF. Det er en, der er ulåst og uden en grafisk processor. Men de er lavet med sådan et dobbelt lane, altså to spor med en performance core og noget andet, hvor de der baggrundstaster og masse ting, der kører i baggrunden på en computer, de kører på en anden lane eller en anden vej. Så er der sådan nogle performance core P, det har den der 12. generation også, har de der P-core, de der Intel Core i Intel Core i 5 og 7 og 9 og nu de her. Ja, også i3 og sådan noget. De har de der P-core og E-core. Og de har de der effektivitet, efficiency, som jeg ikke kan udtale. Det kalder vi effektivitetscore på dansk. E-core og P-core, de har sådan to. De der effektivitetscore, det er de der almindelige sådan baggrundstask, baggrundsopgaver, hvor der kører i baggrunden, som kører på den, og performance, det er for eksempel, hvis man sidder og spiller et spil, så kommer de i høj prioritet og kører på sådan performance, og alt andet, der kører på computeren, kører så på en anden lane, så det ikke helt bliver blandet sammen på en eller anden måde der. Altså dataen, der kører, altså sådan en CPU, Central Processing Unit er jo sindssygt kompliceret. Det er det, jeg sidder og glor på nu på Wikipedia. Jeg sidder og læser om de der Intel-processorer, computer, CPU'er, hvordan man laver dem. Så de har sådan nogle lanes der. Det er ikke lige så det. Så det er så produkter, men til gengæld, de har også lavet en ny, kommer en ny 700-serie chipset, de er kommet. For desktop, de der Z790, de er kommet. Så der er en ny 700, men det er så kun deres top, de der gaming, top gaming bundkort med LGA 1700. Men Intel, de der 12. og 13. generation passer til samme LGA 1700. Det synes jeg køber sådan en stationær i en 12. generation, jamen så passer de der 13. generation passer oveni.
Så der kommer en ny 700 serie. Z790 kommer, så kommer alle de andre senere. Der kommer så en ny Intel 700 serie desktop chipset, de er kommet. Hvor man lige kan gå ind og læse om dem hen. Det ved jeg ikke, hvor man kan gøre det hen. Products, chipsets, det er hvad der står noget der. Om der er noget. Der står det der Intel Z700, med det andet, det der Z690, det der top chipset, man bruger til de dyre motherboard, gaming motherboard, som man bruger nu. Men de er så kommet en ny en 700-serie. Og de er så ikke kommet i de andre, de der 670 og 680, de er ikke kommet i 77 og 780 og sådan noget. Så er de også helt de nye i low-end til 610 og sådan noget, tror jeg, de hedder. Det kan man jo se på listen. Det er jo så dem, der sidder i de der budget, de der Acer Expire. Jeg tror, det er 610 chipset og sådan noget. Ligesom de der billige, det sidder 610 her, det hedder de. Så hvad laver nummer, hvad, men det er sådan nogle helt budget. Så går de op, så er der så 6, de der 610 hedder det her nemlig her. Det der, som er kommet, men så kommer der så nok en 710 chipset, kommer så nok på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, det er de der H610 chipset, der kom, om det kom så i, ja, det er jo så i år, første kvartal i år, så gamle er det altså heller ikke. Så, men de kan sikkert også køre de der 13. generations Intel CPU'er. Så der er sådan en ny chipset på vej. Så nu ser jeg produkter. Og så Intel Core. Og nu ser jeg på de der i fem produkter og så desktop. Det er så kun de to versioner, der er nu i 13. generation. Der er den der 1300K. i5-1300K. Det er så den, der har en Intel UDH grafik processor indbygget i en version 770. Det kan man finde på Wikipedia også noget. Så den anden i5-12, den har så, ja, det er så den samme. Ja, den samme, det er 770 også, så den er så ikke opgraderet, den der grafiske GPU, den der indbygget GPU graphic processor units. Jeg ved ikke, om vi kalder den GPU, men der er indbygget grafik i. Så det kunne man meget godt have. Det er noget med, når man gaming computer, så nogen vil godt have dem, når der ikke er det. Fordi så ved jeg ikke, om de bliver hurtigere eller et eller andet, men det er de to versioner. Der er en K-model, som er ulåst, hvor den har, og så er der en KF. Jeg tror ikke, at det er KF'en, som er dyrest, eller det er omvendt, jeg kan ikke huske det. Men det kan vi så se på det der MS Vision, men de sælger, hvis MS Vision sælger kun, de sælger kun en af de der, som jeg har der, MS Vision her, tilbehør, hardware, CPU'er, så de begynder at sælge, de er der, det er så KF, nej, de har kun den ene, de har den der KF model, i5, KF. De har ikke i5-1360K, de har ikke K-modellen. Det er det samme, de har kun KF'en. KF'en, det var så den uden, det er den uden grafik. Den har ikke den der grafisk, hvis man ikke har noget grafikkort. Hvis ens grafikkort brænder, så har en gamer-computer, og ens grafikkort brænder sammen. Jamen, så er der vist ikke, så er der ikke indbygget grafik i den. I processoren, så man lige kan bruge den på en eller anden måde. Så, altså, hvorfor er det ikke, så jeg hellere købe den der K-model. Fordi den har jo indbygget, den kan trække nogle grafik på en eller anden måde der. Så jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det har
de så ikke, men de så koster så 5.700, den der topmodel. Men altså, når den almindelige, for eksempel den anden, så den